Ja, velkommen om på Victoria til vores traditionelle pinsetur 2009 til Anholt. Det går fantastisk. Klokken er 6:30, og efter arbejde har vi tordnet rundt og gjort alt muligt, og købt og fundet, og Jean har været med. Og Jean, hvorfor gjorde du det? Jeg synes, det var fedt. Jeg kan godt lide følelsen. Jeg kan godt lide at styre sådan nogle fans. Klokken er nye bord. Vi har fået nogle nye beslag fra Karl Ras, der skal filmes hernede under. Ja tak. Ja tak. Panorering nede under. Hotel Lars von Trier. Yes. De her nogle piano. Den er på bordet nu. Det kan faktisk være dårligt at sidde her. Det kan man godt. Jeg har sol lige på kanten af den der engang. ETA 9:16, Det kan jeg. og klokken er 9:04. Du kan bare filme det hele, Jean. Hele vores... Ankomst. Hele hvor vandet er klart, den er. Så kan jeg ikke manøvrere samtidigt. Nej. Jeg siger snart klar vende, Karsten. Ja, så klar. Så klar. Det er vi på en bøsse, kaptajn. Hold da okay, vi skulle ikke bruge mere højde, jo. Ja, bagved har man en blå brumprisering og en blå stribe. Vi har en grill, fordi vi skal nemlig grille en kæmpe, jeg siger sådan en motherfucker, af en vildsvinekød. Om lidt bliver der koldere, 4 kilo er den på. Ja, det skal ske deroppe, jeg lave. Jeg er jo vild med at lave. Så det er bestemt en oplevelse også. Appétit whisky. Vi lever lys i skygger og magi, i hinandens alibi, vi er liv og lys. I kød og blod, vi standser ved en magt, vi er selv med dødsfart, vi er liv og lys. Vi skinner ben, vi er drømmelagt på is, vi er det tabte paradis, vi er skinner ben. Der står ved festen i Marstrand, og så Marstrand. Og så svenskerne ligger og rømme, så siger han, hvad delen nøler I efter, siger han. Vi nerver, Og det er vi simpelthen er jeres drink, stål, vi venter på. vi Velkommen til. støvmider mod krop og sjæl. Liv og lys, liv og lys, liv og alle går til rundt, leder som det
Spis, mens serveres. Vi går der uden ord. Vi perler på en snor. Vi nøgne, vi små. Vi den ingen tænker på. Vi er et og alt. Præsenterer herretog på havn på Anholt. Værsgo. Ja, nogle takter. Rigtig dejligt. Godmorgen. Klokken er 5:30, og vi er lige forladt Anholt. Vi tager til Hallands Vædderø nu. Velkommen i et lille lokalt højtryk, som betyder herlig vejr. Højt solskin, 25 grader og medvind. Og det er lige før, vi skal til at bade efter. Og vi siger velkommen til Hallands Vædderø med et lille klip på navnet her. Ja, mine damer og herrer, så skal vi lige se ruten. Her tror vi waypoint nummer 1 er. Tror vi nok. Så sejler vi ned langs søen. Der, waypoint 2, forbi Sandhavn. Der, waypoint 3. Ind imellem to sten, som står lige ved siden af hinanden. De hedder waypoint 4. Og ned til waypoint 5. Waypoint, fordi vi er bomber. Altså ude i vandet. Og falder nu af og ned mod den der, så vi skal helt ind under kysten. Der er kun 100 meter der. Okay. Og den næste kurs hedder sådan i størrelse. Så kommer ind ned til waypointet nu, og du skal skærpe en lille smule mere. Hvilke nogen synes du var ubehagelige? De der. Meget spændende. Jeg faldt i vandet. Ja. Jeg faldt i vandet. Godt have noget at tage badebukser på. Og så da jeg kom ned i vandet. Virkelig kom ned i vandet. Soon as you're born, they make you feel small by giving you no time instead of it all. Till the pain is so big you feel nothing at all. A working class hero is something to be. A working class hero is
you at home and they hit you at school. They hate if you're clever and despise a fool. Until you're so fucking crazy you can't follow their rules. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. When they tortured and scared you for 20 odd years, then they expect you to pick a career. When you can't really function, you're so full of fear. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. You joked with religion and sex and TV. And you think you're so clever and classless and free, but you're still fucking peasants as far as I can see. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. The top, they're telling you still, but first you must learn